Jeg hedder Sonja Oppenhagen. Jeg kommer fra Momo Lydbog, skuespillernes lydbogsværksted. Hvad er en MP3-fil? Ja, det kunne jeg også godt lide at vide. Og det skal vi finde ud af her de næste par minutter. En MP3-fil er en måde, man presser lyden sammen på. Så på en normal CD, der er der ca. 74 minutters tid. Men hvis du presser det sammen på en MP3-fil, så kan der være 10 gange så meget lyd. Fantastisk, ikke? Hvis du har en DVD, eller en nyere CD-afspiller, eller en computer, så kan du afspille vores MP3-filer. Hvis du er i tvivl, så kan du spørge en forhandler. Du kan også se i din manual, du har til de der maskiner. Eller du kan også spørge Momo Lydbog. Der findes to forskellige slags computere. Der findes PC'er, og der er en Mac. PC'eren bruger Windows, og Mac'en, der bliver lavet af Apple, de laver nemlig også iPhone og iPod. Når du køber en lydbog hos Momo, så vil vi guide dig fra bestilling til betaling. Og når du så har betalt, så får du en e-mail fra os med et link. Og der ligger din bog. Det er faktisk ligesom hos boghandleren. Du går hen til hylden og tager bogen ned. Her trykker du bare på en knap, så kommer du hen til din bog. Som vi snakkede om før, er der to slags computere, en PC og en Mac. Og derfor har du også to muligheder på din skærm, for en Mac og for en PC. Har du en PC, skal du trykke på SIP. Har du en Mac, trykker du på M4B. SIP-filen er en pakke, der indeholder alle de MP3-filer, de kapitler, som din bog består af. Når du klikker på SIP-filen, vil den begynde at downloade til din computer. Herefter skal du åbne den, så den kan blive pakket ud i din musikmappe. Nu kan du lytte til din lydbog i for eksempel Windows Media Player eller iTunes. Bruger du Mac, skal du klikke på M4B-filen, hvorefter din lydbog automatisk vil lægge sig ned i din iTunes, og derfra kan du også lægge den ud på din iPod eller iPhone. Jeg håber, jeg har fået guidet dig godt igennem dit indkøb. God fornøjelse fra Momo Lydbog.